Danske ideologier. I Danmark har vi 3 primære ideologier: socialisme, liberalisme og konservatisme. De er alle rimelig forskellige, men deres forskellige hovedpunkter samt syn på, hvordan samfundet skal fungere. Socialisme. Socialisme opstod i 1800-tallet, og dets oprindelse menes at være fra den tyske sociolog og filosof Karl Heinrich Marx. Han havde dårligt øje til liberalisme og kapitalisme, altså han syntes, at staten skulle spille en større rolle, og at de lavtlønnede arbejdere skulle kunne tjene mere. Dermed er socialisme for merværdi og imod markedsøkonomi. Merværdi er, når værdien af en vare bedømmes ud fra, hvor meget samfundsmæssigt arbejde, der har været nødvendigt for at producere varen. For eksempel hvis man havde en ko, kunne man bytte den for et dusin høns, hvis den havde haft den samme nødvendighed af arbejde. Det er også forskellen på arbejdet, der udføres, og den pris, der betales. Hvis en arbejder producerer et produkt for en given værdi, skal køber betale hvor meget arbejde, og hvor meget det har kostet producenten at give produktet. Staten spiller en stor hovedrolle i samfundet inden for socialisme. Staten ejer virksomheden rundt omkring i landet, dermed sørger den for, at der ikke er overklasse i samfundet, og sørger for, at vi får mere ud af værdierne. At vi alle får mere ud af værdierne og varerne, der bliver solgt. Det medfører, at de også står for, hvad der er nødvendigt, og hvad der skal bruges af værdier. Det sørger for, at alle kan få noget ud af samfundets goder, altså ved hjælp af f.eks. skat og moms, så alle de varer, der kommer til salg, eller der bliver solgt i landet, kommer ud til alle grupperne i samfundet. Civilsamfundet spiller ikke en relativt stor rolle i samfundet. Solidariteten er dog den største rolle, de spiller i samfundet, for at alle i samfundet kan kunne hjælpe og arbejde sammen, uanset klasse og individer. Dermed spiller markedet en så lille rolle som overhovedet muligt, hvis den overhovedet er der. Det skal være staten, der styrer priserne og indtægt på de varer, der bliver solgt. Der er 2 former for socialisme: revolutionær og reformsocialisme. Revolutionær socialisme er, når arbejderne bliver så utilfreds med indretningen af samfundet og den øgede ulighed, at det vil resultere i en revolution, hvor flertallet, altså arbejdsklassen, omvælter samfundsstrukturen og deler samfundets gode ligeligt mellem alle samfundets borgere. Reformsocialisme vil ikke overtage statsmagten ved hjælp af revolutioner eller ved hårde demonstrationer, men ved hjælp af stemmesedlen, altså de vil overtage magten ved hjælp af deres stemmer ved at stemme på et socialistisk parti. Liberalisme startede i omkring 1600-1700-tallet. Det var på grund af alle de nye verdensdele, der blev opdaget, og nye handelsveje og muligheder, som der opstod. Det skete igennem et opgør mellem kongemagten og de adelige. Der opstod nye klasser, altså købmændene, som også ville have deres rettigheder. Det enkelte menneske er i stand til at prioritere sine egne ønsker og behov. Individet er stærkt selvstændigt, uafhængigt, og man kan også sige, at det er en form for egoistisk. Alle mennesker har fundamentale rettigheder ifølge liberalismen, som frihed, liv, privat ejendomsret og aftalefrihed. Vi er individualister og egoister. Man kan også sige, enhver sin egen lykkes med. Når alle følger deres egen lykke, skaber de større lykke for alle. For eksempel ved at starte en virksomhed, der giver job til andre. Statens rolle garanterer frihed for det enkelte menneske og beskytter det imod det indre og ydre fare i forhold til deres frihed. Statens job er kun at sørge for lov og orden, ikke at regulere i folks liv. Altså de skal kun sørge for, at der er ligeligt mellem borgere, men de skal ikke have en direkte indflydelse på deres liv. Prisen på alle varer fastsættes via udbud og efterspørgsel, uden statslig indblanding. De kalder det en usynlig hånd, der regulerer udbud og efterspørgsel. Den står for styring af økonomien og fordelingen af goderne i samfundet. Det er her, man gør sin lykke. Kampen om at sælge produkter driver udviklingen fremad. Konservatisme. Konservatisme startede hos adelen og andre ressourcestærke personer, som havde arvelige privilegier, som en reaktion mod liberalismens
progressive fremtræd. Det var med grundlag i middelalderens feudalt samfund, og konservatismens ønske var at bevare samfundet som det var, altså cirka i 1700-tallet. Ifølge konservatismen er individet svagt og uselvstændigt. Derfor er det nødvendigt at med stærke autoriteter at holde styr på samfundet. Samfundet skal være opbygget som et hierarki med Gud, der skabte orden i naturen og samfundet øverst. Hvert menneske har en plads og nogle bestemte opgaver i samfundet. Staten er nødvendigvis ikke stor, men stærk. En stærk stat menes at være et værn mod individets særinteresser, der kan beskadige organismen, altså samfundet. Dette centrale grundsten i samfundet er ikke individet, men familien, civilsamfundet altså. Individets rolle er defineret ud fra det organiske placering i forskellige typer af kollektiver, såsom familien, kirken og nationen. Konservatismen er et samfund er evolutionært. Det vil sige, at ændringer i samfundet skal langsomt og voksende frem for en større forstyrrelse af den samfundsmæssige orden. Samfundets normer og værdier og opbygning skal bygge på generationserfaringer og vokse historisk frem. Samfundet, altså organismens bevarelse, anes for den væsentlige opgave. Forhold mellem partier og vælgere gennem ca. 50 år. Det er tydeligt at se ud fra det her skema, at der er sket en forholdsvis stor række ting i samfundet i løbet af årene. Det stikker ud først med medlemstallene af de forskellige partier, hvilket er abnormt højt i deres størrelser er abnormt højt i forhold til deres størrelser i dag. De starter i 1960'erne med flere hundrede medlemmer i bare et parti, som for eksempel Socialdemokrater, som havde 259 medlemmer af sit parti. Partier som Dansk Folkeparti, Enhedslisten og Liberal Alliance også langt nyere end de andre partier, så de har haft en svær opgang i forhold til stemmer, og hvor mange af deres holdninger kan være kontroversielle, især når vi ser på DF. Og der kan vi se her, at de første årtier, at de slet ikke er med på listen. Vi kan også se, at indtægterne i partierne modtager er næsten i alle årene størst hos Venstre og Socialdemokratiet, men har også været de partier med flest medlemmer og generelt bare de største partier siden deres oprindelse. Det kan vi se her på alle de her millioner hernede, hvor de alle sammen stort set er højst på både Venstre og Socialdemokratiet. I forhold til vælgere kan man tydeligt se, at de sætter størst vægt på partiernes økonomiske dagsorden samt skatter. Det er oftest fordi, at det er noget, der vil have at gøre med, hvor mange penge borgerne tjener og hvor meget de skal betale. Og det er fordi, selvom vi er et meget socialistisk samfund, så har vi alle sammen et meget stort ego generelt. Noget man dog ikke kan se her på tabellen er, at i de nyere år her, er der kommet mange flere stemmer for at få et mindre indvandrertal i landet. Det kunne ses meget tydeligt ved sidste valg i 2016, hvor 18,5% af omkring 1500 interviews stemte på Dansk Folkeparti, som I kan se på tabellen her. Hvilket er lidt et tegn på, at indvandrerpolitikken skal blive strammere i forhold til, hvad folk de stemmer på. Fordi at Dansk Folkeparti nemlig er kendt for deres skarpe indvandrerpolitik. Diskussioner omkring nye partier i Folketinget. Man kan diskutere, hvor stor chancen er for, at et nyt parti vil dukke op i Folketinget, men jeg forestiller mig helt klart, at der vil dukke nye partier op i de kommende år eller årtier. Når nye problemer kommer op, eller anderledes konsekvenser, end vi er vant til, behøver vi nye syn på enten de gamle partier, eller helt nye partier. Sådan som verden udvikler sig med mere udslip fra fabrikker og biler, altså af CO2, vil alternativet kunne komme til at stå i en meget stærkere position, end de nogensinde har. Hvis de for eksempel fik flere yngre medlemmer, og måske generelt mere interessante medlemmer, vil de kunne tale meget nemmere ud til den nyere generation af vælgere, altså gennem personsfaktoren her, fordi at hvis de får nogle mere troværdige og mere sympatiske forbilleder for deres parti,
vil de kunne nå til langt flere vælgere end bare deres kernevælgere, altså nogle helt nye. Og Alternativet er også kendt som et parti, der går ind for meget grøn energi og mindre udslip og flere elbiler og sådan. Så de er også meget sådan holdningsfaste inden for opinionsfaktoren.